Hej alle sammen. I dag der tænker jeg, at jeg vil lave en vlog. Jeg er hjemme hos mine forældre og mine søskende. Så ja, min far er ikke hjemme, og min mellemste søster er heller ikke hjemme. Men ja, men min mindste søster ligger syg, så ja, hende kan vi lige gå op og sige hej til måske. Og så er min mor her også. Her er min Mutti. Hej Mutti. Hej. Hvad laver du? Jeg skal prøve. Lækker. Nu laver jeg lige noget mad til mor, ikke? Så spiser vi lidt, så laver jeg en æggesalat og noget lækker salat til her. Vi kan lige gå hen og sige hej til Nora herovre, der ligger syg. Hej Nora. Hej. Hvordan har du det? Det er godt. Ja. Det er godt, du skal have noget mad lige om lidt, far. Åh, du er varm. Ja. Er du træt stadig? Ja. Hej alle sammen. Nu er det faktisk sådan, at jeg har fået rulleskøjter på. Der. Er de ikke smarte? Det er sådan nogle hjerter. Tænk på. Og så ryger jeg en smøg. Jeg ryger grøn LA. Fordi det fik jeg min mormor og morfar i går. Så jeg skal ud og rulle på dem. Nu har jeg lige kørt på rollerskates. Og fire sætter. Så smarte. Glemmer. Godt, mor. Og her er min mors spurter. Her sidder min søster og spiser is. Smager den godt, Nora? Hvad ser du? Lille nørd. Og det er så smart. Hun bruger sådan en her telefon. Hun er rigtig dygtig til at være alene hjemme. Så ja, det er hun rigtig dygtig til. Hvad laver du, Mutti? Er du huslig? Ja, det tror jeg. Nu vil jeg ligge mig på den her. Så dejligt. Vi er ved at finde et USB-stik til mit kamera, og så vil min mor bestille lidt til mig. Yeah. Så, hej alle sammen. Det var så det for den her vlog. Jeg håber, I kunne lide den, og dog var det en meget kort vlog. Men det var sådan, det blev. Og så ses I igen en anden gang. Hej hej.